vi glæder os, og det bliver godt. Ja, det gør. Do you slide on all your nights like this? Godmorgen. Så har vi sovet godt. Vi er på vej for noget morgenmad nu. Ja. Ved Non-Stop, tror jeg det hedder. Restaurant Hotel. Eller ja, det er så ja. Do you try on all your nights like this? Ja, Non-Stop bliver jo så lukket, så vi skal over på tanken og have morgenmad. Yes, for status er, at de ikke har en skid på tanken. Put some spotlight on the slide. Whatever comes too clear. Do you slide on all your nights like this? Do you try on all your nights like? Ja, vi er så ankommet til vores rigtig lækre og hyggelige hotel, så det er jo fedt. Juhu! Så er vi ankommet til hotellet. Efter 22 timer. 7 timer. Cirka, okay. Vi kom vist lidt hurtigere end forventet. Yes. Men ja, nu er vi her, og det bliver godt. Just wanna dive in the water with you, baby. We can't see the bottom. It's so easy to fall for each other. I'm just hoping we catch one another. Oh na na, just be careful, na na. Love ain't simple, na na. Promise me no promises. Oh na na, just be careful, na na. Love ain't simple, na na. Promise me no promises. Nu står vi her på Hellepladsen, som blev bygget i 1929. Ja, og det er meget flot her. But you and I feel it deep in my heart. Maybe we just ain't meant to be something. Maybe we are. Ooh, I just wanna dive in the water with you, baby. We can't see the bottom. It's so easy to fall for each other. I'm just hoping we catch one another. No promises. Oh na na, just be careful, na na. Love ain't simple, na na. Hej alle sammen. Vi har lige været ude at spise, vi har lige været på Maridé, så lige nu der er vi på vej ned til Hellepladsen. Yes, vi skal mødes med lærerne igen og eleverne, og så skal vi så bare tilbage på hotellet og slappe lidt af, og så senere i aften skal vi ud og spise aftensmad. Yes. Vi har lige fået mega god mad, og nu er vi på vej hjem til hotellet, fordi vi kan endelig få besværgelser. Hej vlogge. Hej! Så nu ligger vi rigtig alle sammen i ske, og vi hygger, og nu vil vi sove, og klokken den er sådan 5:30. Men vi er trætte. Så godnat. Hej alle sammen. Nu er vi på vej ned for at spise aftensmad. Så, og vi skal ned på en restaurant, og der skal vi alle sammen spise. Og det bliver konge, det bliver godt, det bliver lækkert. Promise me no promises. Vi sidder så her og skal til aftensmad, og det er guldsuppe. Vi kan ikke Hej alle sammen. Lige nu der sidder vi på en restaurant, hvor vi skal til at spise. Jeg sidder sammen med Bølle, Bakker og Alex. Det er bare hyggeligt. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? How old are you now?
Det er så blevet aften, og vi skal så til seng nu, og vi ligger i sengen, og det er bare mega lækkert, og vi glæder på totalt meget til morgen, hvor vi skal gå med meget, så godnat. Godmorgen. Vi er lige stået op lige før, og så har vi fået morgenmad. Still thinking of me, just like I know. Morgenvloggen. Vi er næsten lige stået op og skal ud og gå 25 km i dag. Vi er på vej over til det jødiske kvarter. Yes, vi skal se den synagoge i Budapest, så... Yes! Yes. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke, young, dumb, and broke, young, dumb, and broke. Nu er vi lige ankommet til den jødiske synagoge. Det er... Den er mega flot. Den er rigtig, rigtig flot. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, and broke, young, dumb, and broke, young, dumb. Vi er så kommet op på den her bakke, hvor præsidentens hus er. Nu står vi ved Fiskerbastionen, og vi er ved at få den der 2 timers pause. Vi sidder så her oppe på den der bakke der, med den der parlamentet, og vi skal til at have mad, og det bliver bare mega hyggeligt. Hej vloggen, vi er lige kommet ud af labyrinten. Det var fucking klamt, fordi det var helt mørkt, og det tog, der var sådan helt vådt. Og uanset hvor vi gik hen, så kan man simpelthen ikke huske, hvor man er kommet fra, eller hvor man skal gå hen for at komme ud. Og Nej, man kan bare ikke huske det. der var sådan noget, der var virkelig skræmmende musik og klamme lyde og sådan noget. Det var virkelig som om, at man var med i en eller anden klam gyserfilm. Så, men ja, vi overlevede sgu. High school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kids. Og så vi er lige kommet til frisøren. Ja, fordi at vi skal se Bølle blive klippet. Hvordan har du det? 5 sekunder først så jeg håber, han ved, hvad han gør. Er du klar, Bølle? Han skal ikke brænde, ligesom man gør ved hende der. Han brænder hendes hår. Brænder! Ja, han... Og der er Starbucks. Hey, vi sidder her, eller vi ligger her i gågaden-agtigt, og vi har købt mega meget. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nu er vi så kommet hjem for en mega lang dag, og vi har det bare mega hårdt, og vi har mega ondt i fødderne. Nu skal vi ned og have noget McD. McDonald's! In the faded light, you touch my body. I can feel your hands on my skin. Think you got me right where you want me. But you're just... Hej vloggen, vi står her i Fituland. Vi skal på bustur i dag. Og det første stop, det er Fituland, hvor man kan se en masse af de gamle østeuropæiske skulpturer af sådan diktatorer og Der er 32! Kommunismen. Så yes. Vi sidder så her på et bjerg, og jeg er mega køresyg, og kigger på udsigten over Donau og en masse andre bjerge. Det er mega flot. I know you want me, but I don't care, baby. Just wanna dance, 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 dance. Hey venner, så sidder vi her i det gamle, eller vi står her i det gamle Budapest. Det er en romersk by.
Ja. Yes. Altså den gamle romerske by. Ja. Og ja, det er rigtig, rigtig flot. Og vi har lige været i Kiraya-badet med sådan et bad, hvor der er rigtig mange mineraler i. Det er fra undergrunden. Ja, fra undergrunden. Det stank rigtig meget, men det var mega lækkert. Så det var mega hyggeligt. Vi er lige kommet ud i byen, og vi er ved at få noget aftensmad, og det er gulaschuppe i noget brød, og det smager ordentligt godt. Det er lidt stærkt i dag, så... men det smager mega godt, og jeg synes, I skulle prøve det, hvis I ikke har en dag, hvis I skulle gå ud. Så. Vi står her ved Shakespeare, og vi skal tage hjem. Don't need nobody in my soul. I get down to the beat, I lose control. Ayo, I go so. Godmorgen. Vi er i gang med at pakke, og det ser mega fint ud igen, så det er fint. Og så skal vi lige om lidt, så skal vi hen på Termuseet, og så resten af dagen, så må vi sådan lidt selv bestemme, hvad vi laver med det. Vi skal i hvert fald shoppe. Ja, vi skal i hvert fald shoppe, så det bliver lækkert. Så sidder vi med Termuseet, og jeg tror ikke, vi må filme, men nu gør vi det alligevel. Og ja, okay, hej. Så er vi i gang. Hold kæft. Lad nu være. Så er vi i gang, og vi skal hen på... Eller vi står på metroen, og vi skal tilbage til Tømmer, hvor vi efter skal hen og spise aftensmad. Så ja. Og Stine tager den forkerte vej. Hej vloggen! Hej! Så sidder vi her og spiser aftensmad, og det er rigtig godt. Og vi har haft en rigtig, rigtig god ferie, og ja, så fik Karoline lige sin mad. Og nu skal vi egentlig bare spise, og vi skal snart til hjem. Men, og vi har shoppet hele dagen. Ja, tak. Så, hej! Vi kom hjem for at spise nu, og vi er på vej hjem! Ja, så sidder vi her i bussen på vej hjem. Ja, så. Ja. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Hej alle sammen, så er vi lige kommet igennem tyske grænse, og vi er i Danmark nu, og det er rigtig trist, fordi der er ikke mere Ungarn, ikke mere Budapest, men vi har det hyggeligt, og vi hygger os. Ja. 915 where all the girls are pretty.